Har du lyst til at lære pole dance, men uden at skulle i et pole dance studie hver eneste uge? Med Pole Academy Online kan du lære det hele hjemmefra i dit eget tempo, og så stadig føle, at du er en del af et fællesskab. Derudover så inviterer jeg dig til eksklusive events hernede i studiet, hvor du har mulighed for at dygtiggøre dig endnu mere og møde alle de andre, der er på den samme rejse som dig. Så det er ikke bare undervisning eller pole dance træning. Det er en struktureret udviklingsrejse til dig, sammen med os. Du får adgang til mere end 70 moduler, hvor Nanna og jeg vil step by step guide dig fra helt de basale teknikker til de mere avancerede. Og så er det bygget op på den måde, så du altid ved, hvad dit næste skridt det er. Og så er du ikke alene, fordi vi har nemlig et ugenligt online community calls, hvor der er mulighed for at stille spørgsmål og få noget sparring ved Nanna eller jeg. Og så samtidig med det, så vil du få masser af støtte af Nanna og mig, og så de andre medlemmer. Og når du tilmelder dig, så går du kun få timer, og så kan du allerede komme i gang derfra. Så jeg glæder mig til at have dig med.